pinden er ord. Jeg skal sgu nok lige fikse det. Nej, kom med det. Det er ikke dig. Nej. Fanden nu. Sten, prøv nu at se, hvad de laver. Rejs nakken også af. Ej, den har jeg sådan skær ind, den her. Skal den kraft nu, hvis jeg skal... Skal den er gået i stykker? Er det bare sådan, at vi skal brænde sådan af her? Så kan du ikke lægge den anden. Mette, skal du have med hjem? Og man skal have en. Ikke med den der. Ej, hvor er den flot. Jamen, det var jo det. Ja. Mor, hun det er jo samlet Ja, hvor er de fine, mand. Jørgen, de er flotte. Ja, Det er det er der har øjeløg den, så hjælp med Hvor er det dog. der røv, mand. Så hjælp dog. Men her kan ikke jo. Så skynder der at ryge den der. Ja, så gør det lidt. Så put den der i. Hvad fanden dog? Skål lidt, så har vi det. Nå, men den er fin der. Den er helt. Jeg er lige værd. Nå, mig. Ej, shit, hvor kommer den fra? Jeg ved det. Så er det helt. Jeg kan også sige, at ingen sagde om, så har vi skabt. Hvorfor ikke det med dig? Hun tager en skiller igen. Det sagde jeg, jeg søskende. Nu har I jo hele lappen fra den der. Nej, det gytte. Vi har da syssel den nu. Men nu skal vi Ja, have det stikker bare pinden op ud af det hele. I Ja. har syssel, den ligger her i det. hast. Det er lidt godt. De der mange af det gør der vel lige meget. Far, så hjælp dog i stedet for. Jeg hjælp dog i stedet for. Kan du så hjælpe din datter? Kan du så hjælpe din datter? Hjælp dog. Jeg kan heller ikke jo. Han sådan en far, som jeg har fået. Det er lige den skruer igen. Ja, så må din mor jo bare hjælpe dig. Vi stopper her væk. Kan du ikke hjælpe din barn? Kan du ikke finde ud af det? Jeg skal ikke med jer som højskole. Hvorfor er I ikke opdraget? Jamen, det er en rusmor, jeg kan sætte over. Hun vil ikke Vi kan opdrage. se her på Facebook hele morgen. Kan du så... Prøv lige, kan vi ikke bare gøre sådan? Mor, nu ved jeg, hvorfor du ikke kan det. Ja. Mor, Så. nu ved jeg, hvorfor du ikke kan det.